Altså, jeg troede, jeg ville komme ind til en enkelt madras. Så kommer jeg ind til en kæmpe dobbeltseng. Wow! Hvor skal jeg sove godt i nat, mand? Så i stedet for et tæp, sådan et krastæp, så er det en dyne med betræk på. Det er rart, jeg ikke skal tænke på, at jeg skal hjem. Jeg skal ikke hjem, jeg skal bo her. Der ligger håndklæder på min seng. Puderne på pomeranke, sådan man kan krølle ind under dig. Hvor er det fedt. Der er en nød snor ude på toilettet. Det kan da rette mig ned på en antimand. Jamen, der er alt, altså. Wow. Der er sæber. De her små sæber. Et luksushotel. På, som der normalt er på hoteller. Og der er fynser ude på toilettet. På en antimand skulle vi selv købe toiletpapir. Altså, her der bliver alt sørget for mig. Altså. Wow. Så det redder virkelig min dag, at jeg kom med på det hotel. Jeg sagde jo, for mig var det lige meget bare, at der var en seng. Og så kommer man til det her, så skal man vist ikke klage. Wow. Og det er vildt.